Ja, jeg har lovet at lave et lille videoklip, hvor man lige kan se, hvordan man skal bestille licens. Vi starter naturligvis med at gå ind på DASUs hjemmeside, dasu.dk. Der får vi så vores forside fra DASU, og vi går ind i licensbestilling. Og så kommer vi frem til en side, hvor vi igen skal sendes videre til DASUs medlemssystem, som kører uafhængigt af DASUs hjemmeside. Klikker på den. Sådan. Og derefter så logger vi ind. Vi kommer ind på login-siden, hvor vi så kan logge ind med vores brugernavn, som er vores DASU ID-nummer, og den adgangskode, som vi nu har fået tildelt. Mit ID-nummer er 04046, og alt efter om vi har ændret adgangskoden, så er ID-nummeret normalt også adgangskode. Men det kan man naturligvis gå ind og ændre, det har jeg gjort i mit tilfælde. Og derefter klikker vi på login. Så skal vi ind på licensbestilling, og der skal vi så op i menulinjen, der ligger heroppe, og have bestilt vores licens. Vi klikker på licensbestilling, og bliver så sendt videre ind på siden her. Der skal vi vælge, hvilken klub vi vil have vores licens i, eller den klub, som vi er medlem af. I det tilfælde her, der er jeg medlem af 3 klubber, men jeg har en stamklub, og det er Motorsport Sønderjylland. Den klikker jeg på, og så klikker jeg på videre. Så skal vi ind og vælge sport, og jeg vælger banesport. Der er flere forskellige sportsgrene her. Der er både vejsport, rally, karting osv. Men det var banesport, jeg skulle have en licens i. Så skal jeg tage stilling til, om jeg vil have en national eller en international licens. Der vælger jeg, at jeg vil have en national licens. Så skal vi vælge licenstypen, og der er også igen flere muligheder. Vi kan vælge en B over 18, og vi kan vælge for eksempel en B over 18 med starttilladelse til national løb, altså startpermission i udlandet. Den klikker vi på, og så kommer vi frem til et beløb her. Det her er 1150 kroner. Nu skal jeg forholdsvis hurtigt ud og køre, så derfor så er jeg nødt til at gå ind og sætte et flueben i ekspresgebyr. Således at jeg får min licens inden for cirka en uge, og det vil sige cirka 7 hverdage. Jeg accepterer de betingelser, der er, som man normalt skal, når man handler på nettet, og trykker på videre. Så går jeg lige over og tjekker, at det er den rigtige licens, jeg har fået bestilt. Det er en banesport, det er en national licens, det er en B over 18 med starttilladelse til national løb i udlandet. Jeg har betalt for et pakkegebyr, så jeg får min licens inden for 8 dage. Jeg har ikke fået tilbud med forsikringer. Det er ikke muligt endnu, men det er en service, som DASU regner med at bygge på et senere tidspunkt. Herover har vi vores ordreinformation, og der kan vi lige tjekke, at de oplysninger, der står herovre, er korrekte. Navn og klub og e-mailadresse. Og når vi har tjekket det, så kan vi trykke på bestil. Så bliver vi sendt videre ind på betalingssiden, og så kører selve proceduren faktisk på nøjagtig samme måde, som hvis I bestiller ting og sager inde på nettet. Gå ind og vælge det kort, som I skal bruge, og så sker der det, at I får en kvittering på den e-mail, som stod på jeres stamoplysninger, som kvittering for, at I har været inde og bestille licensen. Og alt efter om I har bestilt den som en ekspreslicens eller som en almindelig bestilling, så kommer den fra 7 til 14 dage. Jeg håber, I kan bruge linket til noget, og er der ellers noget, I er i tvivl om, så kan I normalt ringe til DASU på telefon 43 26 28 80. Og I er også meget velkommen til at ringe til undertegnede på 20 21 99 96. Tak fordi I lyttede og kiggede med.